Yeah. En god morgenstemme, jeg har her, hva'? Godmorgen derude, og velkommen til den her video. Jeg ved ikke, om det er godmorgen, fordi det kan lige så godt være, at den her faktisk kommer ud klokken 1 eller 2 eller 3 på en helt anden dag. Så jeg vil bare lige sige godmorgen herfra. Jeg er lige stået op. Klokken den er 9:15. Jeg vågnede klokken 9:30. Jeg skulle bare lige ligge sådan kort og lige vågne. Og nu der ligger jeg faktisk og ser X on the Beach, fordi der har jeg ikke fået set, og det skal indhentes. Så at jeg ikke går ind på de sociale medier og finder ud af, hvad der er sket igennem der. Og samtidig med kan jeg se, at Astrid skriver på snappen, vi har en aftale i dag kl. 12, så det skal jeg også gøre mig klar til meget snart. Og med det men skal jeg bare i bad, så jeg kan komme ud efterfølgende. Jeg har været på Fyn i weekenden og har arbejdet på ORE de sidste 2 dage. Jeg tog til Fyn om torsdagen, hvor at jeg underviste på ORE om aftenen, var hos min mor om fredagen og fejrede hendes fødselsdag, som var om torsdagen. Om fredagen var jeg til sådan noget vildaften, hvor at vi prøvede at smage en masse sådan vilde dyr, som jeg synes, det var spændende at smage, men jeg tror lidt, jeg er over i den der sådan vibe af at spise vegetar. Altså, jeg er sådan både vegetar og ikke vegetar, så altså, jeg er så meget går heller ikke op i det, men forstå mig ret, jeg prøver lidt at skrue ned for alt det der kød og sådan noget. Så hun blev fejret om fredagen. Om lørdagen, der havde vi bare afslapning og chillet og de ting. Og så om søndagen, der skulle jeg på ORE om eftermiddagen og arbejde. Og hele dagen i går var jeg på ORE også, og i går var mandag. Og så om aftenen var jeg i Tivoli med en, der hedder Timian, kalder en for Timmy, som jeg går på uddannelse med. Vi var i Tivoli og tullede rundt og fik snakket og hygget, og det var så hyggeligt. Og det var første gang, jeg har set Halloween-tema inde i Tivoli. Det var så virkelig nice. Virkelig, virkelig, virkelig nice. Så flot. Så jeg kan mærke på mig selv, at nu hvor jeg har det der årskort til Tivoli, at jeg skal udnytte det nu. Jeg fik et årskort i august måned, fordi at jeg skulle ind til fredagsrock inde i Tivoli, og så var der bare et tilbud eller sådan et eller andet på, at det var billigere at købe et årskort, så det gjorde jeg frem for at blive ved med at købe de der sådan indgangspriser der. Så det gjorde jeg, og det var vildt hyggeligt i går. Nu har jeg fået sovet ish ud. Jeg troede sådan, jeg kunne sove til klokken 11:30, men det kunne jeg ikke. Jeg vågnede der 9:30, som sagt. Så jeg har lidt morgenstemme stadigvæk og skal lige vågne. Så, men som sagt, så ligger jeg lige og ser lidt serie, indtil at jeg skal i bad om ikke så længe. Jeg tænker bare at give en opdatering lige så snart, jeg har været i bad og gjort mig klar til at skulle være sammen med Astrid, hvis der ikke er noget andet, der lige skal opdateres undervejs. Så har jeg nu været i bad, og skal lige have lidt ruller under armene, kan jeg da lidt. Jeg glemmer, at jeg ikke har en ude på badeværelset. Astrid er på vej med metroen ind til Nørreport, så vi skal bare mødes på Nørreport. Og så har vi lidt en aftale i dag om, at vi skal rundt og kigge på vintageforretninger, sådan second hand. Genbrugsbutikker, hvad man nu vil kalde det. Så det er det, vi skal ud og kigge i dag. Og det er egentlig bare hygge. Og så skal vi egentlig også bare, det er jo ikke bare shopping. Altså jeg ved ikke engang, om vi skal købe noget. Vi skal bare ud og kigge. Og så kan man jo altid se, om man finder et eller andet. Jeg tænker, at jeg lige skal have strømper på i hvert fald. Ellers så kommer vi sgu ikke særlig langt. Og så bliver det også bare en my koldt. Lad os lige få en trøje på. Og så smutter vi egentlig bare ud. Så ja, lad os bare lige få en trøje på. En lille trøje. Den her, så god parfume. Jeg siger det bare, jeg har fået den af min roomie. Jeg kan varmt anbefale den, den kan købes rigtig mange steder. Og så tænker jeg lige, at jeg skal have en bananas med, for ellers så dør jeg helt af sult. Jeg har ikke fået noget at spise i dag. Jeg har ikke noget morgenmad i mit køleskab, så jeg har ikke spist. Så det er fedt. Jeg håber lidt, at Astrid heller ikke har spist så meget, så vi eventuelt lige kan finde et område, et sted, hvor at vi kan sætte os ned og spise. Jeg tænker, at jeg skal have en god vinterjakke. Jeg kan aldrig finde mine ting i den her taske her. Lad os mødes med Astrid nu, så jeg opdaterer det snart, jeg er sammen med hende. Hej. Nu er vi hjemme igen. Skjult kamera, Astrid.
Og man kan give en lille opdatering. Vi har været inde i 2-3 forskellige vintage forretninger, og nu er vi inde i Wasteland, og vi finder ikke en skid. Der er ikke en skid at finde i nogen af butikkerne. Altså, de har en masse udvalg i hvert fald, men jeg synes ikke, vi finder en skid. Altså, vi skulle egentlig også bare kigge. Det var godt, jeg sagde det, da jeg introducerede videoen i dag. Men jeg vil gerne af med den her. Vi kan have købt den varme kakao fra Sev. Ja, og så var ondt igen. Og jeg var ond igen åbenbart ved ham, der arbejdede. Men seriøst, han var på arbejde, og så står han kun og glor på sin telefon. Imens vi kommer og gerne vil bestille. Står du og siger, hold kæft, hvor ser det tørt ud, det der mad. Lige foran smule. Alt det mad, der var i den der disk inde i 7-Eleven, så tørt ud, at det lignede også noget fra i går. Så det sagde jeg bare sådan lidt højt, og det synes jeg stod, det var direkte tørt. Jeg er ikke god til det. Hun er ikke god til det, åbenbart. Nå, vi kigger lidt videre, ikke? Jo. Ja. Oh. Det er lidt. Du gider ikke at være med. Jeg holder ferie. Hun holder ikke ferie. Du er på 25 kroner blev det. Ja. Jeg begynder at tage penge for det. Det er løgn og latin. Vi sidder nu og får noget frokost. Astrid gider ikke være med. Hun gider. Hun er pisse tur. Sidder lige og... Så hold da kæft. Må jeg snakke eller hvad? Vi sidder lige og får en bagel nu på vores stamsted, og manden, hun sidder lige og tager sit hår op. Manden. Skal vi debattere noget her? Hvad skal vi debattere? Godt være, du havde et emne. Jeg har ikke en skid at debattere i dag. Nej, vi kan da lige fortælle, at vi var inde i... Det så jeg ikke, for man må ikke filme derinde. Vi var inde i en sexshop. Hvad hedder den? Homoware? Homoware. Hold da fast, de har mange ting derinde, altså sådan... Altså, jeg har aldrig set noget lignende der. Nej, heller ikke, nej. Det er jo sindssygt. Det er egentlig lidt klart, vi ikke har vasket fingre, når vi har gået i alle genbrugsbutikkerne og rørt alt. Ja, det er faktisk lidt udlægget. Det er for sent. Ja, surrøg. Det var meget hæftigt. Ja, det var helt sindssygt. Det er lidt for vanilla til det der. Nej, jeg skal så der ned igen i morgen, når ja, jeg skal der ned igen. Jeg skal ned og have mit udstyr. Ja. Nå, vi er færdig. Hej, hej. Akad. Kan du ikke lige tage den lige. Og hvad? Og give en opbetaling, så går jeg lige. Nej, det gør jeg ikke. Vi ses. Gør det lige. Altid, gør det lige. Hvad fanden er du ligner, mand? Gud, det føles sjovt at filme her. Hvorfor? Hvordan zoomer man ind? Kan du finde ud af det? Ja. Funny. Du kan godt lige sige, hvad vi har lavet. Nå, vi ses. Lad være at stå og blå på mig. Lad være at stå og blå på mig. Du ligner virkelig en, der slapper af. Kan du give en opdatering? Ja, lige nu sidder vi i marker og flader dem ud. Vi vil gerne have sådan et rør der. Er der andet, du vil have, jeg skal se? Du kan godt fortælle om vores mad. Vi fik burger, for vi valgte. Den var god. Rigtig. Ja, de var rigtig gode i dag. Jeg synes, det er så ægget, det der. Ja, så. En god vinkel, det her, siger jeg bare. Nå, men vi er inde i marka nu, som Astrid siger, vi har også spist. Det var mega lækkert. Nu er bare lige gået herind som den sidste ting i dag, fordi vi orker heller ikke mere, vi f***ing smadret. Træt i benene af fødderne. Jeg er så træt i fødderne. Mm. Min bums går ondt. Gav mig en lille lidt. Og der er Astrid. Hun mobber mig. Ja, vi skal lige tulle lidt rundt herinde, og så skal vi bare hjem bagefter, faktisk. Det vil vi gøre nu. Vi vil lige se, om der er noget. Enig. Enig. Vi ses, hej. Så er jeg sgu kommet hjem. Vejret tog lige en drejning. Det begyndte at regne øs ned, faktisk. Så jeg filmede ikke noget andet sted. Jeg var lige hurtigt ned i Fakta og købe noget morgenmad til i morgen. Fordi at jeg stod op i dag og havde ikke nogen morgenmad. Så det var dumt. Jeg har sagt farvel til Astrid Metroen fra Kongens Nytorv til Nørreport. Nu der har jeg bare placeret mig i min seng. Og skal sidde her og se noget serie. Og så tænker jeg faktisk, at der ikke kommer til at ske mere for i dag. Det her det er faktisk den video for i dag. Så det var faktisk ret chill. Der har ikke været så meget filmet, men jeg håber stadigvæk, at I har nydt at se bare en lille smule mere. En lille smule med. Vi har faret rundt og har bare været sumpet lidt i vores egen kroppe og i vores egen sådan, mindset, eller hvad man skal sige. Og bare kan mærke, at det er fuldstændig ferie for os. Det var mega dejligt at være sammen med Astrid og bare være ude og chill. Der er ikke rigtig andet at sige end tak, fordi I gad at se med, og vi ses i min næste video, som kommer meget, meget snart.